Hej med jer. Jeg vil lige vise jer den her skønne nyhed fra Neonoir, som simpelthen lander lige om lidt. Det er en forudbestilling, og vi har fået lov at låne den, så vi kunne vise jer den, hvor fin den simpelthen er. Det her er jo sådan en sindssygt taknemmelig kjolemodel, som bare er virkelig pæn til mange kropstyper. Den har jo de her for det første sådan en lille bitte puff, fordi den sådan rynker her. Derudover så har den elastik ved ærmerne og de her rigtig lækre kvartærmer. Knapper hele vejen ned. Den er armevenlig, og så er der det her bindebånd. Den er jo virkelig taknemmelig, fordi den er god i størrelsen. Og ja, altså hvis du har en meget stor barm, kan du også godt være i den, men du kan også gå en størrelse op. Den vil smyge sig ind til kroppen, uanset hvad. Og det her bindebånd, som du både kan binde for til siden, hvad du har lyst til, gør jo bare, at den sidder så smukt, fordi den lige giver lidt talje her, og så kommer den ud. Jeg er 1,64 høj, og den går mig lige ned til knæene. Virkelig en super fin model. Hej!